velkommen til en før fuldstændig ukendt disciplin. Man troede kun, at det var skøre amerikanere, men siden han har bredt sig over hele verden, og nu er det faktisk spredt sig til selveste fødevareregionen. Vi ser nu lige om lidt et hold på 2 team, der kaster sig ud i en vanvittig ting. De vil nu lave et stunt, fuldstændig hjernelamt stunt, der ikke har til andet formål end at skade dem selv. Her ser vi dem, pølserne, mumiepølsen og munkpølsen. Måske er det sidste gang, vi ser dem. Men de gør sig klar. Og lige om lidt skal det ske. Er I klar? Det er overhovedet ikke nogen damage. Det er ikke vildt nok. De skal ud over en eller anden kant. Vi prøver lige et andet stunt. De synes ikke, det var vildt nok. Go! Det der er kanter. Ja, det er godt.